Vi sidder inde i vores spaceship i Øsjask Tisregner i Rainbow Beach. Og så skulle have været på Fraser Island. Vi kunne simpelthen ikke overskue og skulle over i det her sjaske regnvejr og blæsvejr på en kæmpe stor sandø. Så nu sidder vi inde i vores bil. Og det er alt for glemme, at man ikke må tænde bål eller noget som helst derovre. Nej. Vi sover i telt nu konstant. Og vi har ikke noget tøj, der er 100% regntæt. Så. Og en vindjakke. Ja. Der er regntæt 20 minutter. Kan I høre, hvordan det regner? Så nu ligger vi herinde, eller jeg ligger, og Henrik sidder, fordi dronningen, hun skal jo ligge. Hun skal egentlig læse lidt. Jeg kan aldrig være i sengen. Og venter på, at vi gider at... Jeg kan godt nok lidt på land, som vi siger. Hold kæft. Venter på, at vi gider at gå op og lave... Orka, tror jeg. Kylling af sofa. Nu filmer jeg heller ikke til, de er ulækre. De er ikke ulækre, de er smukke og meget brugende. Men møgbeskidt. Så. Men kan I hygge jer, Danmark? Og hvad?